Hej og hej igen og velkommen. I ved godt, vi har lavet en video, hvis I... Jeg håber, I gerne vil se den og like den og skrive noget, men I må altså ikke skrive noget, fordi det kan være så virkelig bra. Det kan vi altså ikke lide, okay? Sorry, min Skype, den fucking tænder, mand. Det var faktisk ret irriterende. Ja, sorry. Ja, ret irriterende lidt. Nej, det er rigtig mixen. Nej, I så ikke noget, vel? I ved godt, at en dag, så laver vi mange flere videoer, og måske en dag kommer til at se os lidt større. Fordi jeg bliver snart lige, og han bliver også snart lige. Så Jeg står på 11. Dagen til Bodum. Alle mig til at I kan godt skrive til min ven, hvis I har noget at sige til ham. Ja. Og I skulle tage at prøve at mixe til, at de er... Ja, sjovt. Per Skræster og Smith. Ikke jeres. Mit navn. Doggy! Og vi kommer virkelig god ferie om 1-2 uger. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Og håber jeg får alle, som har prøvet her, håber jeg får en god 9. klasse med sidste skoledag i morgen. Ja. Doggy! Det gik også ikke.